Hastighedsbegrænseren sikrer, at du ikke overskrider en hastighed, du har indstillet tidligere. Du kan justere din hastighed efter de gældende fartgrænser. Hvis du kører over 30 km i timen, skal du trykke på denne knap for at aktivere hastighedsbegrænseren. Denne grå indikatorlampe vises på instrumentpanelet sammen med meddelelsen Begrænser til. Når den ønskede hastighed nås, skal du trykke på en af disse kontakter. Funktionen slås derefter til, og den aktuelle hastighed gemmes. Tryk på denne knap for at sænke den indstillede hastighed, og brug denne knap til at øge hastigheden. Når du når den indstillede hastighed, kan du ikke længere accelerere, og du vil føle en modstand, når du træder på speederpedalen. Det er selvfølgelig til enhver tid muligt at overtage kontrollen over køretøjets acceleration midlertidigt, f.eks. ved overhaling, ved at træde hårdt på speederpedalen forbi kickdown-punktet. Som du vil se på instrumentpanelet, blinker hastighedsgrænsen, mens du overhaler. Slip speederpedalen for at komme tilbage til den indstillede hastighed. Når du er kommet tilbage til den indstillede hastighed, vender displayet tilbage til normal visning, og hastighedsbegrænseren genoptager sin funktion. Hvis du vil sætte funktionen på standby, skal du bare trykke på denne knap. Den indstillede hastighed er gemt og vises fortsat på instrumentpanelet. Hvis du vil genaktivere denne hastighed, skal du trykke én gang på denne knap. Når hastighedsbegrænserfunktionen er i standby-tilstand, kan funktionen genaktiveres ved at trykke på kontakten, uden at den gemte hastighed anvendes. Det er den hastighed, køretøjet kører med, der anvendes. Funktionen deaktiveres helt ved at trykke på denne kontakt. Kontrollampen på instrumentpanelet slukkes, og den gemte hastighed slettes. Ved kørsel ned ad en stejl bakke kan hastighedsbegrænseren muligvis midlertidigt ikke aktiveres. I dette tilfælde blinker den gemte hastighed på instrumentpanelet, og der udsendes et lydsignal med regelmæssige mellemrum for at informere dig om, at du har overskredet den indstillede hastighed. Du skal bruge bremsen for igen at få kontrol over din hastighed. Husk, at denne funktion er et hjælpemiddel, som ikke må medføre, at du bliver uopmærksom som kører. Du skal altid være opmærksom på trafikforholdene og dine omgivelser.